8 kampe, 0 point, 1 mål scoret, 16 mål imod, 3 runder til at redde livet. Det er de hårde facts for AGF. I aften gælder det FCV. Nu er der Superliga-fodbold. Endnu et bundbrag her på Ørkel. Det passer sgu da ikke. Hvad fanden skete der der? Det er for FCK de gange, han har fået chancen, så det mangler vi også bare. Og så er jeg jo inde på oppe i studiet, så ved vi jo ikke, hvordan det vil læse. Nu kan vi lige se Ståle igen. Der er altså ikke frispark til ham. Så får han 10 stive. Er det ikke noget med, der er meget østrogen-lignende stoffer i omløb i de danske søer og åer? Er det ikke en måde, at vi bliver mere og mere feminine alle sammen? Jeg tror, der er flere æggeledere end ledere i dansk fodbold. I aften gælder det så FCV. Nu er der nemlig Superliga-fodbold. Endnu et bundbrag her på Kanal 8 Sport. Jeg er fucking stadig en eftermand. Jeg synes, det er meget svært at vurdere. Fordi vi ved jo, at det er nogle enormt svære spørgsmål. Ej, Mette. Ej. Ej, det er også dårligt. Heropfra, der lægger vi til reklamer, men husk, at vi har lidt reaktioner fra spillere i pausen, og selvfølgelig også lidt pausesnak med Jesper Simo og altid kloge Jesper Hansen. Esben Hansen. Esben, og jeg skal i øvrigt undskylde, nu jeg har dig, og jeg kom til at kalde dig Esben på vej ud for første, eller Jesper på vej ud for første heller. Nu går det helt galt. Vi holder fast i Esben. Hvor er han irriterende. Jeg kan ikke vende ryggen til Esben. Nu er den der. Nu skal den være der. Kom så, Jesper Simulade. Så er ordet dit, som man tidligere om, der søger at holde sig på benene. God fornøjelse. Ja, mange tak for det. Tak for det, og tillykke med fødselsdagen. Vil du nå en mere i stedet? Og her fra Kanal 8 Sport, så ligger vi over til Kanal 9. Og en af dem, HH, han måske har været med til at hjælpe med at præstere, det er selvfølgelig den unge komet Jakob Ankersen. Jamen, jeg skal ind og spille, som jeg plejer at gøre. Det må være derfor, at de har fået øjnene op for mig. Ja, så skal jeg selvfølgelig lige rette, fordi det er naturligvis Peter Ankersen og ikke Jakob Ankersen, selvom jeg er sikker på, at han også gerne vil have kreditten for det. Så lad os da høre fra den ene halvdel af duen, og det er Esbjergs Peter Ankersen. Jakob Ankersen, I det her i parken, var det et færre resultat i dag? Esben, havde du egentlig helt ærligt hørt? Undskyld, jeg griner, da vi havde altså lige vores lydassistent op ved at vælte over en taske herinde. Stig Tøfting, vi står her på Juventus Stadium dagen før Europa League-finalen. Hvad har du egentlig mest i vente? Vi tager lige forfra. Hvad har du i vente? Ja. Jeg skal føde om 10 minutter. Han har altså... Ja, du må undskylde, men der var ingen, der lige fik... Jeg ved ikke, om det var juleøllen, han fik skudt ud af hånden det på Ronny Schwarz. Okay. Kom så med det. Ja. Kom nu, lad os nu fyre den af. Tag en spiller hver. Ja. Ej, det hjælper ikke, at de står og griner fra start. Ja. Jeg er det helt varmt nu. Jeg tror ikke, hvordan Jørgen Klevin han kunne gøre det igen og igen. Så meget pres. Det er bare pivringe, den er ikke længere. Kæft, mand. Det der med multitasking, det er ikke lige mig. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er kraftedme så ringet. Oh yeah, luftens helte. Oh yeah, luftens helte. Det er direkte pinligt. Det er hele tiden det fucking F, det går galt. Get the F out. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, der foregår. Det var ikke det rare. Det var i derimod Kasper Hjulmand med en utrolig detalje. Han kan da godt genoptage karrieren, hvis det kniber alt for meget skader, kan det ikke? Det er de hårde facts for AGF. I aften gælder det så FCV. Nu er der nemlig Superliga-fodbold her på Kanal 8 Sport. Fuck, jeg stadig lidt op, ikke?